Deres majestæt, deres kongelige højhed, kære alle gæster, det er mig en stor ære på vegne af hele Holbæk Kommune, og især på vegne af øens beboere, at byde regentparret velkommen til Orø. Jeg håber, at regentparret i løbet af dagen vil opleve, hvorfor Orø kaldes Isefjordens perle. Om lidt skal vi se et festspil herude i vandet. Spillet er skabt til dagen i dag. Før skuespillerne går i gang, vil jeg gerne overrække Orøs og hele kommunens gave. Ja. Vi kender regentparret som yndere af gode råvarer, kunst og historie. Her på disse godt 15 kvadratkilometer af kongeriget er der lidt af det hele. Et levende kunstliv, en lang og royal historie, og ikke mindst rigelige og gode råvarer. Deres majestæt, deres kongelige højhed, hjertelig velkommen til Orø. Skallen vågner og slår sin harpe. Lyt, o daner, til denne sang. Den rejsende Kristus træder. En lille splint af Jesu kors beskytter den, der bærer det fra Bethlehem. Det kan være, at vi skal gå videre her på stuen, og så ja, kan vi måske snakke lidt om, hvis der bliver plads. Ja. Og det er så øverste stuen. Og høre en lille historie.
skal vi spørge hende? De har skam. Nej, de kender det. Vi har faktisk venteliste på, at folk kan få lov til at flytte græs herovre. Så ja, det har jeg det. Jeg synes bare lidt mindre. Ja, ja. Men det er der også en ting. Selv synes du sagt det? Nej, altså jeg fik hjælp af en anden spar. Meget kreativt. Ja. Og det forsøger vi så at give vores ældre i år. Her har vi så vores Camille Hassel. Hej. Ja. Kan han lide det der? Ja, han lide det. Skal se. Han sagde det selv, hvis det var. Det kan ikke. Ja. Ja. Det er der til en halv smitter. Vil du købe det? Det er vores krokodiller. Men det er tværkarameller, og de bliver ikke større, end det hedder. Og de er store, og de Det er bare fint det der. Er der ikke meget? Og der er trin op og trin ned. Og trin ned, ja. Nu slapper vi af med mængder, så har vi ikke. Og ikke hver dag, man skal få det fyre. Nej. Ja, jeg har fået æren at skulle tage imod deres majestæter her på Stensbjergbakken. Det er Isefjorden. Så ender man i Hundested ude til højre. Det er meget, meget fint, ja. Mange tak. Her der har vi lidt forskellige fra Oles forestående, og rimelig bekendt Flot Lille sådan skjoldbule, der er siddet på en hest. Det er ikke det vildeste, de har fået de billeder på vinteren. Det har været en dag med ting, vi glemmer her på Orø, og en dag, som vil stå meget stærkt. Jeg vil meget gerne afslutningsvis sammen med alle gæster udbringe træ for de leve fra regentparret. Er I klar? Regentparret, lægge leve!
Hurra! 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 Tusind tak for det tid. Thank you.